sig et brag af en forestilling. Men ja, der kommer til at være højdepunkter, der kommer til at være nogle triste scener og det uhygge. Bliver, ja, masser af uhygge også. Og jeg tror, det bliver og så fedt. Og spænding. Spænding. Ja. Meget spænding. Ja. Og meget, meget mange ting, man ikke lige kan regne ud. Ja, meget atypisk musical. Ja, det må man sige. Ja. Hvad kan folk forvente sig? Nu har du set den. Ja, ja, det er rigtigt. I hvert fald så kan de forvente sig nogle rigtig smukke sange. Mm-hmm. Nogle dygtige solister, blandt andet Freja. Ja, jeg er vildt med hende. Ja, hun synger fantastisk. Mm. Tak. Og noget rigtig flot koreografi. Altså det er de ting, som det godt hver gang. Skuespillet, det kommer måske an på, hvor meget man er, altså, hvad man lige er i på dagen. Men det er, nej, det bedste det er skuespillet, helt klart. Det er også lidt det, den bygger på, kan man sige, ikke? Selv forestillingen i år. Det er jo rigtig meget en skuespil-musical, ja, faktisk. Ja, der er meget tryk på skuespil. Mm. Det er der. Men jeg synes også, vi har et rigtig godt hold. Vi har nogle rigtig dygtige folk på. Ja. Sanger og skuespillere og dansere for den sags skyld. Ja, helt klart, det er proverens professionelle danskere med. Mm. Dansere. Professionelle danskere! Ja. Jeg tror, man skal være klar på... Hvordan skal man forklare det? Det er, altså, der er nogle voldsomme scener, må man sige. Så man skal lad nok... Lad være med at tage børnene med. Ja, da vi startede altså, på det her, og vi gik ind til det, der var det første, vi fik at vide, det var, det kommer til at blive grænseoverskridende. Ja. Og I skal vide, det er det kommer til at handle om. Ja. Så hvis I er friske på det, så gør vi det. Så er det det. Og det er det så også blevet. Der er nogen, der er enten er gået grædende ud fra prøverne, fordi det virkelig har været så emotional, altså hårdt, men det er også det, der gør det fedt, fordi det sådan var det jo dengang. Yeah, det var jo en hård tid. Altså, jeg synes bare, det er mere ægte, hvis man kan sige sådan. En ret anderledes forestilling, i hvert fald af forestillinger, jeg personligt selv har haft set. Ja, lidt anden fortolkning. Det er meget anderledes fortolkning, ja. Men som stadig er meget tro det originale, som man kender til den sag. Mm. Og ellers folk, der er meget dedikerede, der faktisk har lagt et rigtig, rigtig stort stykke arbejde under det her, og lagt rigtig meget tid af til det. Men det tror jeg også, publikum skal være klar på, at det bliver vist. Altså, at der, er, ja. At der bliver ikke lagt fingre imellem. Nej. Det er virkelig, der er nogle grove. Og det er også meningen jo, at det skal virkelig, altså, det skal røre noget, og man skal sidde, der er nogle scener, hvor man at glad og noget kærlighed, og så er der nogle scener, hvor at man tænker, jeg kan ikke se på det, altså, fordi hold da op, ikke? Nå, men altså... Ja. Jeg synes også, at folk skal vide, fordi jeg tænkte til at starte med, at jeg hørte om forestillingen, at det lød meget, meget dystert. Og det er det selvfølgelig også, det er et dystert univers, og det er tragisk, det der sker. Men der kommer faktisk også nogle ret sådan, komiske scener, og der er nogle mega gode og komiske karakterer, så det er ikke sådan dystert og tungt hele vejen igennem. Man får også lov til at... til at grine, synes jeg er ret vigtigt. Ja, og så er folk bare pisse dygtige, altså at folk kan synge og danse, og altså sådan, folk er bare gode, synes jeg, til det, de gør, til det, de er blevet valgt til at gøre. Det er en meget varierende forestilling i hvert fald, ikke? Ja. Altså, fordi man både har det uhyggelige og gyset, og så samtidig har du også humoren, der er med til at opveje det.